Mamma. Så vil man lige se, du er din hest. Så filmer du ærehesten. Den der lille nys også. Hvor fint. Må jeg se. Så kan man lige se. Ej, så spiser den træ. Altså, så spiser den træ. Altså ved du hvad, de heste, de er alt. Ja. Ej, man skal da ikke spise træer. Man skal spise gulerødder. Spiser min hest også? Nej. Den er lidt skør. Nej. Hest. Vil du også spise noget træ, Sofie? What? Skør. Så kører vi igen. Eller går videre. Ja, vi kører lige. Nu kører lige. Så er du lige gear. Ja. Ja, far kommer.